fuck du kommer i kontakt med Kanye West? Hvordan var han som, hvordan var han at arbejde sammen? Fantastisk. Altså ekstremt inspirerende og virkelig. Skal jo så sige, det her det er sådan lige før hans notoriske sådan breakdown, hvor han lukker alting ned og bliver nødt til sådan at blive indlagt og alt sådan noget der. Men han var jo på en ekstremt interessant rejse. Det her det var den gang, hvor han releasede hans første kollektion med Adidas Yeezy, som jo ender med at tage hele verden med storm og bare lave op og ned fuldstændig på modebranchen og på alt, der hedder sneakers og alt sådan noget der, ja. Har han lavet fuldstændig om på. Så han har altid haft en kæmpe vision og en kæmpe tanke om alting, han gør. Og jeg synes, det er ekstremt fascinerende at følge. Og så bliver jeg ekstremt overrasket over, hvor involveret han er i alle projekter. Og hvor meget han er ned i detaljen, og hvor meget han er med til på sidelinjen og alle sådan nogle der ting. Mm. Samtidig med, at han laver noget af det mest pionerende inden for musik og kunst og alle mulige ting, så det er meget inspirerende. Får folk lavet noget arbejde omkring ham, eller sidder folk bare og glor på ham sådan, oh my god, it's Kanye West, eller hvad det, altså fordi man må vel have, da du startede med at arbejde sammen med ham og sådan skulle sidde sammen med ham, lad sige, første gang. Altså, du må være lidt nervøs. Jamen altså, 100%, og især når det er sådan noget der, du ved. Så kommer Drake ind, og så, jamen, altså, og så står man sådan lidt så der. Så kommer Drake ind. Det er Drake. der. Og alle folk er sådan, nå ja, ja, selvfølgelig. Og sådan noget. Altså, fordi de er jo vant til, at han bare er der. Og sådan, og det, men man optager jo også ligesom den energi, der ligesom er i rummet. Ja. Og hvis du står i en eller anden, altså et eller andet sted, hvor der er 1000 mennesker, der skriger, så bliver det sådan naturligt at reagere på den måde, at sådan, der må være noget vildt. Altså, der er jo faktisk en notorisk historie omkring, at Beatles, de hyrede piger til at stå og skrige i lufthavnen, når de ankom, fordi at så blev det ligesom anset for, at de var ankommet til det her sted her, og så skulle folk råbe og skrige og stå og sådan noget. Okay. Så det er sådan et. Bare sådan nogle enkelte piger? Ja, præcis, okay. Fordi det afgav ligesom sådan, at der er andre, der begyndte at gøre det, og at man sådan ville reagere på den måde. Okay. Sådan en flokmentalitet. Ja, lige præcis. Og den fungerer så også modsat. Så når folk ikke reagerer, så er du så også sådan. Hvis du er den eneste, som reagerer helt vildt voldsomt, så er du også sådan. Okay, det burde jeg måske ikke, eller sådan. Det kan godt være, at jeg bare lige skal tænke, nå, det er også bare et menneske, ham der. Hvad har du lært af sådan samarbejde? Altså, du må have taget noget med videre, som du ligesom prøver at. Altså, ikke, altså, du stjæler jo ikke hans stil og prøver at få den over i dit eget brand, men der må være sådan nogle business learnings, som man ligesom tager med sig videre, tænker jeg. 100%, ja. Det skal lige siges, at altså, sådan, vi var 8 mennesker, som arbejdede på det her team her, Donda, som er hans ligesom, kreative bureau sådan under Kanye-brandet, eller hvad man kan sige. Mm. Og jeg tror, at der var rigtig meget af det, hvor jeg var ekstremt overrasket over, hvor lige til nogle af de her sådan opgaveløsninger, de ligesom var, at man sådan, der blev givet en eller anden idé, og så sagde man bare, okay, jamen, vi ringer bare til nogen, vi prøver bare lige at google lidt, vi prøver bare lige at, sådan, at se det udefra, der er man jo altid sådan der, nej, det kan ikke lade sig gøre, og sådan, man er sådan for langt væk fra det der, det kan lade sig gøre, så bare det der med at have sådan en stille og rolig, logisk problemløsningstilgang til tingene, det er sådan, det har lært mig rigtig meget. Var det sådan okay at fejle så, eller sådan søgte man det, eller sådan, eller var det sådan en tough boss, og sådan kunne man blive rasende over ting, eller var det sådan i fred og ro og mag? Jeg kunne forestille mig, at han godt kunne have en tendens til at være en crazy boss, eller hvad? 100%. Altså, lige så sindssygt genial han kunne være, lige så rasende og sindssygt kunne han jo være. Altså, ja. Så det var meget, altså nu var jeg ikke, jeg var sådan art director, så der var ligesom nogle kreative direktører over os, som fik lov til ligesom at præsentere alle tingene og sende dem videre og sådan noget der. Så min direkte korrespondance var sådan måske
limiteret til nogle få ting. Det var ikke dig, der røg over knæet på Kanye. Nej, det var ikke mig, der siger sådan, hvad med gul? Eller sådan eller noget, så bare kigger på dig. Nej, det er nok nogen, der kendte ham sådan en lidt dybere, som ligesom kunne sige, okay, vi skal ned i de her veje og de her retninger og sådan noget. Mm.